Jamen, mit navn det er Anja Jørgensen, og jeg er direktør i en organisation, hvor vi er ca. 240 medarbejdere og har en omsætning på 160 millioner, så det er en rimelig stor organisation, og vi beskæftiger os med uddannelse. Jeg har været i forløb ved Susanne og har arbejdet med passionstest og hele den værktøjskasse, der er omkring passionstest. Og det har været en super god oplevelse. Fordi det passionstesten gør, og den værktøjskasse, der er omkring det her, det er at sætte fokus på, hvordan vi egentlig kan styre og navigere med de programmeringer, der er i vores hjerne. Det vil sige, få fjernet de gamle mindset, som kan være styrende for en uhensigtsmæssig adfærd, og så sætte nogle nye værktøjer ind, og bare ved den øvelse egentlig få ting til at lykkes på rigtig mange fronter, og det er både i arbejdslivet, men egentlig også i privatlivet rigtig meget. Jeg har ligesom set det her forløb som noget, der skulle spredes ud, fordi det har haft meget stor betydning for mit eget professionelle forløb, men også mit eget privatliv. Så jeg har jo taget min ledelse. Jeg startede med at tage min vicedirektør, sendte hende afsted på kursus, og hun blev lige så høj, som jeg gjorde. Og det betød så, at vi tog vores lederteam afsted og også sendte dem afsted. Og der oplever jeg altså også nogle markante forandringer. De er ikke så bevidste om det endnu, fordi de er i gang med forløbet, men der sker nogle ting i en meget positiv retning. Og det er meget interessant for nogle af dem, som der måske var mest lukket, er en af nogle af dem, som der blomstrer hurtigst op i det her. Og det er jo at forstå hjernen som en kapacitet, vi kan bruge på en helt anden måde. Og at vi med den her værktøjskasse faktisk kan lede vores medarbejdere meget bedre, når vi forstår, hvordan de måske har nogle programmeringer. Det giver i hvert fald evnen til at stille nogle andre spørgsmål og løsne op for nogle ting, og også kan navigere medarbejdere og en hel organisation igennem en masse forandringer, som man jo altid er i. Vi ser egentlig også, at det her er et værktøj, der er rigtig godt til folk, der har stress eller får stress. Og det er selvfølgelig også noget at gøre med, at min egen tilgang til det med stress, jeg ser jo tit, at 9 ud af 10 gange, så er stress ikke på grund af noget i dit arbejde, men egentlig på grund af noget, der sker i privatlivet. Så man kan bruge de her værktøjer til ligesom at få ændret på nogle ting, komme i balance, lære at være, lære at acceptere det, som er, det vil sige at flyde med de ting, der sker i livet, og ikke stride imod. Fordi jo mere man nogle gange strider imod, jamen, jo større bliver udfordringen, jo større bliver presset, og så er stressen, den kommer på banen. De redskaber, som Susanne hun giver med passionstest, og de temaer, der ligger omkring passionstesten, de er med til, at man lærer at være i nuet, og flyde med tingene, og se mulighederne, og ikke alle barriererne. Og det gør altså en markant forandring i hverdagen. Ja. Vil du spørge mig om noget, Susanne? Så skal du ikke huske, om jeg er kommet omkring det. Hvordan oplevede du de andre deltagere i din gruppe og deres proces? Jamen, den oplevede jeg som helt vild. Altså, Freja egentlig, altså, jeg synes jo selv, at jeg havde en vild udvikling, men jeg oplevede egentlig også nogen være meget mere reserveret, end jeg var, som lige pludselig blomstrede vanvittigt, altså kunne rejse op fra stolen og have sådan en fysisk manifestation. Det synes jeg var fantastisk at se. Nogen blev frisat så meget i sig selv, og lige pludselig kunne være direktør i sit eget liv på en ny og markant forbedret måde. Og det er jo også det, jeg selv har oplevet. Og i det øjeblik, jeg bliver en meget bedre direktør i mit eget liv, jamen så kan jeg jo egentlig meget bedre, så er jeg også meget bedre direktør for andre ledere. Og det har virkelig, altså, jeg synes, det har været eksplosivt at opleve for mig selv. Tak, Anja.